Hey, vi er på Skjoldhøj. Thomas, der fluesnapperen på næsen. Lige om lidt. Batterierne faldt ud for det. Nej. Jamen bare vent lidt. Hey, people. We want to make sure that he has the Muni, power switch on. Vincent. Hey, Wait for the camera. se, jeg lægger batterier nu. The camera's loving you. Der er ikke særlig meget lys, så. Camera is always loving. Sådan. Og lys er på. Ja, der er lys på. Hey, Animette, der er fire in the house. Er du klar? Okay, fire in the house. Alright. Alright, fucking do it. Det går så. Det går stadig. Igen. Der var ild. Igen. Sidste gang. Ekstra. Der var ild. Og jeg græder. Fire on his nose. Og jeg græder.